Hallo og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite. Surprise, det er det, jeg spiller lige for tiden. Jeg spiller også lidt Go, men det optager jeg bare ikke, fordi jeg spiller med nogle venner, som helst ikke jeg optager. Så det lader jeg være med. I dag der spiller vi squads med Beamse og Fundox. Og det er faktisk nogle meget gode games. Det er lidt sjovt at spille squads igen nu, fordi der er stadig, altså der er noget, ja, konkurrence over det nu, fordi at altså man møder også dårlige spillere, men man møder også gode spillere, så det er meget sjovere. Jeg har taget det Wonder skinnet på i dag, fordi for noget tid siden der stillede jeg et spørgsmål i en video om hvad er skin og sådan noget ting jeg skulle have på. Og der var nogle stykker af jer, der meget gerne ville have at jeg brugte Wonder skinnet med den her pickaxe her, fordi det ser jo meget godt ud sammen. Og det gør det egentlig også. Og så tog jeg det her backwing på, for det matcher egentlig meget godt. Så det spiller vi med i dag. Og ja, spiller med Beamse og Fundox. Har nogle gode games. Spotter en masse lamaer til start med. Det gik lidt ned ad bakke, fordi jeg blev fyret som en lama-spotter. Det er hvad der sker. Ja, sådan er det. Nå, lad os komme i gang. Lama. Jeg kan ikke finde ud af, hvor kan jeg lama. Den lama. Den der. Hvis du finder altid de der lamaer, der er... Jeg er Selama-spotter, Fundox. Det burde du vide. Selama-guide? Ja. Yeah. Guide. Åh oh, nej, der er folk til mig. Så kom. Kom. Nej, han vandt. Nej. Hvordan vandt han? Jeg ramte derfor. Jeg nokkede en. Ja, nærmere vil jeg pickaxe fighter en. Jeg tabte. Jeg kan ikke spotte nogen lama den her gang. Jeg har fejlet som lama spotter. Jeg er ked af det. Fyret. Ja. Jo, jeg fandt den den her gang. Ja, jeg så den godt lige dengang du sagde hov. Der så den godt. Så du er også en del af Lama-spotningsklubben, Ponda. Lama-squad-spotningsklubben, ja i jo. Hold kæft, et banger-navn. Ja, ja. Der er en for ja, der er væk. Satan. Der er en op på det røde hus. Oh, jeg tror, der er en. Er det din nades, Pimple? Så er jeg også nades. Åh, okay. Vil han sejre stands her, eller? Wait. Okay, det går, jeg skal bruge den mini selv. Okay, fedt. Kan de nogen? Ja, jeg ender på det røde. Han er på mig. Det er for bad. Han spiller sit edit. Han er død. Nice. Det var Lama-guyen. Salamagoy. Et delivery også, det er ikke så dårligt. Nej, det er fantastisk. Fuck, jeg skulle have lukket Beamse på en eller anden måde, så kunne jeg gjort det her jo. Oh. Så ødelægger du bare oh. Det hele. Jamen, sløbstokken er væk. Ja. Oh. Velkommen tilbage, gutter og putter. Min navn er Fondok. Og i dag, der spiller vi fit nu. Og det bliver bare episk gameplay med Fondok. Der bliver rewardet. Vi har rebootet. What the fuck? Nice. Jeg skulle lige det ingen sinde. Revenge! Jeg lægger en snapper der. Jamen den er lille, den gik ikke. Den skader 95, det er pisse især, når de har 100 HP. For nok har du både en minigun og en drumgun. Ja. Alrighty then. Jeg kommer til at være ham, som fucking hedder både. Han har en APG. Han ramte overhovedet ikke. Åh, for søren. Og de kommer også bagfra, vores bagfra. Der er nok. Lad være. Ja, hvor har jeg skudt igen med turbobil med en minigun? Det vidste jeg ikke, man kunne. Ah. Nej. Jeg har et launchpad, så vi bare launch ind og ride pimpen. Det launch jeg bare. Okay. Jeg kommer. Det er kønne launchpad. Woo! The best launchpad. Jeg bygger et fort til dig, Bimsen. What? Det er også Fortnite. Nice. Oh, nej. Det er også det, der er boys. Ja, går du spørgsmål på løb? Nu kan jeg ikke dire på mig. Godt, jeg nok en eller anden. Fortnok! Ombord! Howdy! Howdy, Fortnok! Ombord! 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 Nå! Jeg kommer! Ah, kom! Nej! Oh my god, what a save! Og selvom jeg fik skadet, der er cirka 70 HP, men det er lige meget. Det fik mig da ind. Det er ikke også. Jeg fik faktisk en af dem. What? De skal ud af stormen, og den begynder at gå ondt nu. Hvad laver de? Hvor er de? Hvor stadig er de i zonen? Næh, der er en med det døde der.
Det er meget tækkert. Hold kæft, en rescue mission. Ja, det var sindssygt. Det var sindssygt. Åh, oh, fake hitmarker. You love to see it. Wait. Jeg var lige skamet for noget ammo. Nå. Ham den, han er cracket, ham der du snipede efter bimsen. Not cracked. Han er not cracked, ja. Jeg ved ikke, hvor nogen er kun i. Oh shit. Bare rolig for en dag. Ja. Han har altså ikke med hende. Han er skaldet. Han smadrer min farvekast, den bitch. Jeg chokede. Han er pickaxable. Bam, ja. Nå, der er en væg, der er bygget. Det er Bimse Gaming. Han tøller, han reloader lige sin heavy sniper, så han har mulighed for trickshot. Potentiale, han pikker ikke sig væggen. Han får ikke væggen. Bimse, han editor, han rammer ham 66. Han har dog ikke så meget liv tilbage. Det går, han skulle tage en mini, for han har 8 styks. De viser begge to skuddet. Han editor. Han... Op og mini, op og mini. God. Han skyder et eller andet. Jeg ved ikke, hvad laver Bimse. Han får ikke så mange match tilbage. 150 match. Da jeg laver den for unlock, den gider ikke skyde. Pull out delay. Du har ingen match tilbage. Pull out delay. Hvad hedder det? Og så bliver man bare. Men hvad skal jeg bimse med match? Og han laver en for unlock til at slutte af på. Godt lavet, bimse. Nej, hvor er det ærgerligt. Hvad så? Ej, jeg tror, jeg kom til at ødelægge det win der. Hvad så? Det er ikke, hvad jeg sagde. Næh. Pull-out delay. Det er sådan, man bliver far. Nå, no, wow. Det tager I bare med. Jeg kan ikke klippe din stemme på. Nej, det tager I bare med. Åh, nej. Jo. Åh, nej. Og hans musikvideoer, de er så konge. De fortæller en hel historie, og det er bare... så mærkeligt, men jeg sad bare flækket over de der... Det skulle da ikke være game uden en lame. Nej. Det er 3-3. Tror du, de kommer her noget? Nej, han ser ingenting. Han løb lige forbi. Jamen, han ser ingenting. Nul. Ej, de ser ingenting. Det er lige mig. Vi er bare fanget. Jeg skal lige have fat i Bimses score. De er lige herude. Begge to. Og for os. Ej, så kommer de ind der. Ej. Nej. Han har en shotgun. Jeg er ved at mine væggen. Jeg er ude at redde Bimse. Ej, det er jo heldigt. Jamen, dun. Ej, you dun. Ej, I'm dun. Ej, I'm fun dun. Hej, fun dun. Ej, I'm dun dun. Fun dun. Ej, I'm fun dun. Ej, play. Fundet. Er der ikke nogen lame? Jeg kan ikke se nogen lame. Nej, desværre. Du må altså stoppe med det lame her, det her. Men jeg kan godt lide lame. Sådan er det. Jeg tager hverken pickaxe fra 2x3. Nej, kom igen. Hvorfor er det, du altid går? Han giver efter mig. Sprunger i luften. Du lige lade være med det der. Hej. Ej, dræbte du ham? Jeg dræbte en hernede. Jeg vil lave luftangreb. Nåååh, er du heldig. Jeg har en minibimse. Hvad fanden har du lavet? Henchman. Der er en hos mig, Okay, vi må lige vende med Bimse. Han ser en tegn skyld. okay. Bimse! Det er simpelthen uheldigt. Er noget, du vil snakke om, eller? Jeg havde ikke nogen mat. Og så gik jeg ud på fodboldbanen. Så var der inde mig. Bla. Det er en episk crash pad battle. Jeg vil ikke del af... Bang! Hvad? Hvordan kan du ikke være død? Hvad? Hvad? Oh, han døde der. Er der flere? Nej, han splattede. Kom og rest mig. Er du galt, man? Jeg skyder ham bare så mange gange. Jeg kunne ikke ramme ham, fordi I fløj bare rundt ved bounce-fans. Det var en episk crash-battle. Jeg har en spam-mas, altså. Ej, bare jeg kunne samle loot op, mens jeg var død. Loot først. Så har jeg ikke noget. Jo. Du har også. Jamen, bare split mats.
Thank you. Now I like you again. Very good. Er nokket en anden? Og Bimse også, tror jeg. Jeg sidder fast i en flagstang. Wow, hvorfor har jeg så lidt lyd? Dan har en bomgun. Jeg ved det ikke. Jeg tror, at det er godt bomgun. Jeg tror, at det er godt bomgun. Hvad fanden laver I? Jeg nu skudder ham! Sådan! Og så er du gået ned på fjerde gang. Det er ligegyldigt. Jamen, er det ikke fjerde gang? Ej. Åh, men jeg hælder ikke ned. Okay. Oh nej. Ej, come on. Hen er drommeren. Det lyder umiddelbart som om, der er kommet lidt hold. Ja, jeg kunne godt lyde sådan. Hvad for nok? Så tag lige mit kort, guys. Jamen, vi skal nok prøve. Læg op på taget. Jamen, han er den sidste tilbage. Jamen, der er et hold mere. Der kom et andet hold. Arh, det er lige meget. Det er væk nu. Jamen, sæt bare op og hen. Lægger lige der. Op og hen. Han er der ikke. Nej, han er der ikke. Der er ingen. Der er ingen. Der var ikke nogen. Væk. Jeg flygter fra ingenting. Fuck, er en yep. Pussy. Der er ikke nogen, der mere, men jeg løber bare lige ved. Det er set ikke, det her. Nice. Fordi der er ikke nogen her, så de ser det ikke. Nej, der er ikke nogen. Det ikke. Står en henchman der. Der er en helt lune i zonen. Der er ikke der løber der. Oh my god, Dixie, det var sin skyld. Han er død. Ja, præcis. Så er min skyld, han død. Ja, godt lad bømse. Har du healing? Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig, for nu. Bømse er ikke femte gang nu. Pummer. Hvad? What? Au. Oh my god, man. Ej, jeg fik den ene, Bimse. Klart, man skal ned og hjælpe Bimse, så bliver man bare selv nok. Ja, yeah, Bimse, helt ærligt, Bimse. Og du fik ikke engang vores kort. Wow, Bimse. Wow, Bimse. Leave. Bimse, ja, Bimse. Jeg har en håb i. Bim, ja, det er godt en dårlig undskyldning, Bimse. Men vi skulle over til ham for at redde dig. Ja. Og hvem er det, som kommer levende derfra? Som bare stikker af. Ramme motoren her. Åh! Du bliver nødt til, du bliver nødt til. Ja, du skal have med. Ja da! Okay, nu går det godt. Han har 20 HP, Bimse, han skal pickaxes. Om 20 i hovedet. Han står ud og healer. Lige om på den anden side der, han har 20 HP. Men han er muligvis på controller. Han er på controller! Hvad så lige nu? Han er på controller! Ej, men vi sidder i hvert fald ikke ved bursten, det er, men... Hvor er der 16 skud? Men når du bruger dem sådan der, så går du skal nogle flere, kan man sige. Et skud tilbage! Bang! Vores hænder er i takt. Nej, så skal du ikke stoppe! Oh my god. Jeg synes mine evner som lama-spotter, at de er forsvundet lidt. Du sagde, at du lige har fået skudt dig. Jamen, det er rigtigt. Hvad er det dog, I har gang i? Vi leger. Åh, okay. Det er ligesom MGP. Han er noget, vi leger på. Ja, nemlig. Han er low. Han er også low. Så, der er to. Kast et eller andet. Og ikke har man jo low, i hvert fald. Han. Der er en mere. Ja, jeg skal lige have den her shotgun her. Han er low, om det er nok. Jamen, den anden er også low. Den ene er cracked over på den anden side. Han har ramt ud af ham der. What the fuck? Han var ikke low. Nej, de er lige inde i zonen. Så! Jeg hopper af. Skal jeg sgu ikke lege med det der? Nej, jeg hopper også af. You are low, my friend. Han er virkelig lower med. Han er nok. Og det er en op helt op på... Han vender ham over syd vest. Så er det skidehold der. Ja. Han er ramt 126 på bakken. Jeg ramte mere deroppe, 126. Har vi en launchpad? Nej. Nej. Jeg ramte to der. Jamen bare push. Den pusher bare sammen. Han så den komme. Han kommer. Jeg forstår bare ikke, hvordan der er. En nok. Smash.
Jeg vil så skudt igennem min væg. Det er ikke så kanskje. Jeg nåede ikke at first. Jeg nåede ikke at first. Okay. Han skader dig med. Fri dag mere. Nice. Fri dag der. Nice. Sinds. Har du first? Der er en, som bare har uenig i jobbet. Han døde her med. To tilbage. Jeg ved ikke, om du har lavet ham. Han har ramt 126 på min minigun. Hvordan fanden var det ikke headshot? Det er ikke. Men jeg kan lige den ene. Kommer. Oh my god, mate. Der kom en ægryk. Oh my god. Nej. Ærgerligt. Åh, det var ham der, jeg fik knocket før. Ham der, Iris. Det er ærgerligt. Unlucky. Det var også et veldig godt game, though. Sådan er det jo. Ja, vi er spimse nu, ikke? For helvede, der bimse. Jeg troede, jeg vidste ikke, han havde fået væk. Ready up, bimse. You bitch. Jeg synes godt, du kan ansætte mig igen snart, bimse. Ligesom om, at det er gået ned ad bak, siden du fyrede mig som lame af spotter. Det er true. Jeg sad og kiggede på noget helt andet, så nu har jeg landet et helt andet sted. Det er noget fint vand, du lander i dernede. Wow, what? Det får han gerne vente til dig her. Se, han er en rigtig god venner med. Jeg fandt en solo squad. Kom med. Se, han er en rigtig god venner med for dig. Kom med. Kom, den her vej. Jeg vil snakke mere. Jeg vil bare gerne have noget liv. Der er en bandage bazooka herinde. Yes. Medke her. Er der shield? Nej. Wow, what? Er der ikke noget shield? Det var jo røvuheldig. Ja. Hun vil have en heavy sniper, eller skal jeg løbe rundt med to? Jeg har en. Okay. Jeg vil gerne have en heavy sniper. Det må du gerne få. Tak for den. Ja, den er her lige her. Værsgo. Bare få den lige. Bare få den lige der. Tak. Vil du have en minigun? Okay. Har du snart, værsgo? Du kan lige få lidt der, værsgo. Tak skal du have. Der er også lidt. Ej. Driller de der foran dig. Ej, jeg har ikke flere skud. I will protect you. Thank you. Ej, nu stopper det. Han kiggede ikke engang på mig. Altså, jeg kunne hjælpe. Ej, var han lige at tage? Men det er lidt sjovere, at bare stå og kigge. Jeg har en lille nu. Jeg kan ikke få min papkasse med. Ramte ham. Ja. Jeg kan ikke ramme ham. Han er nok alligator her. Jeg fik ikke engang killet, altså. Godt lavet. Hej! Hvad? Jeg ramte ham 20 på den nok. Der er røv mange. Jeg ramte 160. En RPG cracked. Flank! Oh my god! Han er low, iconic han nok. Nice. En launchet. Han launchet op på bakken nordvest. Hold kæft, men det er skuffet. Ja, lidt. De skyder. Alle skyder efter mig. Jeg sprayer dem. Jeg cracker dem. For aldrig nogen kæft. Fonder kan gøre det hele. Jeg kan fortælle ham. Gør det hele, mand. Ham, da jeg nakkede, han ramte 20. Han blev laseret. Ej, Ruggles. Og det er scoring on. Hvorfor rammer min shotgun ingenting? Det var ikke her. Nej. Han ramte 132, ham der. Et HP. Nice. Okay, en ramme 106. Det er 32. En er på Bimse, en er på Bimse. Han er skaldet på dig, Bimse. Kan man nødstoppe ham? Der var yes! Bimse, din bitch. Mange tak. Ej, jeg skød bare deroppe af. Han ramte 80. Nede.
Oh. Nej! Nu stopper det! Jeg laser ham også til sidst, altså! Nej! Du må det for en dag, I got you. Tak. Today is Fun Dogs Day, yes. Best day, yes. Best day.